er det med glæde, vi kan meddele, at de er optaget på Polyteknisk Læreanstalt. Mit projekt går i sin grundtanke ud på at anlægge et havne- og fjordreguleringssystem igennem Jylland, der skal forbinde de to have. Og skabe en hurtigere trafik af vandveje, der kan fremme Danmarks mulighed for at blive en moderne industrination. Hør her, Hans Adelius. Når man er så ung som de, så skal man ikke have anden agerighed end netop den at ville lære. Jeg hører, at de er på udkig efter genier. Præcis ingen som dem, samfundet trænger til. En, der hæver sig op over småligheden. En, der beviser, at det unikke og det banebrydende er muligt. Herr Salomon kan måske forestille sig hele byer oplyst af elektrisk lys, som vi har høstet fra vinden her. Der er sgu en verdensopera i dig, hva'? Rigtig lykke, Per. Det her, det kan være mit livs chance. Min søster Jakobes forlovede. Forstår vi Gud ikke, hvad hun ser i ham? Alle uger går i stå, når han træder ind i lokalet. Hvordan forholder det sig, at en ung mand af en præsteslægt vælger at gå den teknologiske vej? Videnskaben mod troen, mener jeg. Fredeløs verden, du trosser her! Virker han ikke lidt uvederhæftig? En fusen tast. Måske er han umoden, men hans intelligens fejler sgu ikke noget. Har de ikke så meget taktfølelse, at de kan forstå, at de skal holde dem væk fra mig? Jeg tror på, en mand med en smule respekt for sig selv kan gennemføre det, han har sat sig for. Uanset hvad det koster. Det vil være min, er det ikke sandt? Ja. Lykken er idiotens formynder og helhedssorgens fader. Jeg tror, fremtiden ligger for dine fødder.